Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sneakers fra Tamaris. Her er vi fat i en rigtig fin sneakers lavet i lækker skin, og det er sølvfarvet, og det er simpelthen så lækkert blødt. Der er stadigvæk en god fast hælkap, så den sidder godt på foden, og så er der bløde, fleksible gummisåler nedenunder. Den er lavet med snøre her, så den kan strammes helt til, hvis man har en smal fod, og ellers er der lynlås på indersiden, så den er nem at tage af og på. Fed detalje med kæden rundt her på hælen. Jeg synes også, at den her sneakers den kan bruges som konfirmationssko, hvis man lige vil lave et lidt mere råt udtryk end fine sko til ens kjole. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.